Hej så, mit navn det er Jonas, og jeg er langt om længe blevet helt røgfri. Takket være hypnose, og takket være Brian Zimmermann, som er en rigtig dygtig hypnotisør i mine øjne. Hypnose, det er, ja, jeg troede det var noget hokus pokus, men det er slet ikke så farligt, som man skulle tro. Det var en fed og positiv oplevelse, og rigtig afslappende. Og da jeg var færdig med hypnosen, der var min trang efter cigaretter fuldstændig væk. Og det glæder mig helt vildt i dag at være røgfri. Jeg har før prøvet at stoppe med cigaretterne, men det har aldrig virket. Jeg har gået og tænkt på smøger hele tiden. Men nu kunne jeg stoppe fra det ene øjeblik til det andet. Det eneste det tog, det var 3 kvarters hypnose. Og siden har jeg ikke tænkt på cigaretter. Så det er fedt. Så tak til hypnose, og tak til Brian, fordi at jeg nu langt om længe er blevet røgfri. Det er det godt.